Ja, den skal jeg lige... ja. Jamen, Hörmann er en tysk koncern. Nej, det tror jeg lige, vi tager igen. Så det er ikke mere, jeg skal sige om det, vel? Altså, nej. Vi tager en Thormand. Skal vi have den igen, eller hvad? Det er stadigvæk dig. Jamen, det er din... Ja, altså, en gang til. Jo, men lige så for fanden igen i det der. Ja, vi starter lige forfra. Jeg skal nok heller ikke sige det. Jeg taler bare, I må klippe alt det ud, der er... Jamen, det er jo... hvordan det indgår i vores... Det lyder sgu lidt dumt. Ja, jeg skal lige tænke, hvordan jeg formulerer det. Har jeg sat det som et bullet point, det der? Det har jeg måske. Ja. Nej, det lyder dumt, det jeg siger nu. Ja. Ja. Godt. Ja. Ja. Det gjorde næsten ikke ondt. Cool. Skal jeg passe på, at det ikke bliver sådan en lang smør. Håber, der er noget, I kan bruge.